hvordan integrerer man sig i Danmark? Hvordan man integrerer sig i Danmark? Det er jo et godt spørgsmål. Skal de forstå som, at når man kommer hertil som udlænding, eller når man er født her med blandet forældre? I det hele taget? I det hele taget. Jamen, jeg tror egentlig, det vigtigste er, at man er sig selv, først og fremmest. Og så husker at lytte til det, man føler og det, man tænker, når man oplever omgivelser omkring sig. Og det er både i forhold til egentlig, jamen lige før jeg sagde, både det at være dansk, men også det at være kommet fra et andet land og komme ind til. Fordi alle mennesker har brug for at lytte til sig selv, og til at mærke efter, hvad der føles rigtigt og godt for en. Og hvis man gør det, så udvikler man sig, uanset om man bor i Danmark, eller man kommer udefra og integrerer sig på den måde. Kommer man helt udefra og kender ikke til landet, og tror det er ekstremt vigtigt at lære at kommunikere, lære sprog, men ikke kun i forhold til ord, også i forhold til, hvordan vi føler. Hvis man respekterer deres regler og sådan noget. Ja, det samme. Jamen altså, når jeg opfatter en rigtig dansk, så følger man jo de spilleregler, der i et land. Og det, der er afgørende, tror jeg, i et land som Danmark, det er, at man får en uddannelse og får sig et arbejde, og så sørge for, at ens familie klarer sig godt. Jeg tror, man integrerer sig ved at ville møde mennesker og lære sproget, tror jeg. Ja. Det er man vel, så længe man bare er her i Danmark. Ja, det tænker jeg også, bare at man bor her. Jeg tænker, man er i Danmark. Skal man spise gris for at være dansker? Nej, det mener jeg bestemt ikke, man skal. Jeg er ikke personligt særlig vild med gris, så nej. Nej, det behøves man ikke. Fordi der er også nogle danske veganer, som heller ikke spiser gris, og de er jo stadig danskere. Nej, det er mange danskere, der spiser gris også. Altså, man vælger selv, hvad man vil spise, ikke? Ja, det synes jeg. Nej, det skal man ikke. Nej. Det er fuldstændig lige meget, hvad man spiser.